Så nu optager kameraet. Det var mærkeligt, det vil det ikke tænde. Men jeg er på vej ned i Lidl og sælge tomme flasker her. Det har været dårligt vejr og blæst, nærmest en uværsagtigt. Men det er lige klaret op nu, så jeg ligger klog at give tag i 5 video på YouTube. Jeg tænkte på, at jeg lige ned til Lidl og sælge for 16 kroner tomme flasker. Lige købe en lille pose blandet slik. Min førtidspension kommer først på tirsdag. Så lad os komme afsted her. Jeg har nogle rammer og min kone. Det blev det ret dårligt vejr at blæse og sådan noget, så jeg koncentrerer mig om at cykle. Det er den poserygende flasker, du blæser ind på mit forhjul. Jamen, når det blæser, så blæser posen ind på forhjulet. Så jeg kan ikke køre så stærkt lige nu, hvis nu mit forhjul bliver blokeret. Jeg må snakke, når jeg har været i Lidl. Når jeg er kommet ud af Lidl, må vi lige snakke igen så. Og lige koncentrere mig om, hvad jeg sidder her og cykler. Men jeg så fik tabt mig 4,5 kilo i dag. Det blæser så meget, jeg kan så næsten ikke høre, hvad jeg selv siger. Det blæser meget der. Jeg må lige vente med at snakke. Yes, jeg vil lige låse cyklen.
der er kø ved flaskeautomaten. Venter lige lidt. Yes, fik låst cyklen. Yes, der står over en stadig. Vi må så lige at gå lidt væk og vente. Yes, jeg ved ikke, hvad der er galt med det kamera nu her. Det blæser, og jeg er lidt træt her. Jeg skal bare sælge de flasker og købe en pose slik. Jeg har vejet mig i dag og tabt 4,5 kilo, så det er jeg selvfølgelig glad for. Så jeg tænkte på lige at filme, at jeg sælger flaskerne. Det er ikke så, jeg kan ikke komme til det, fordi der er jo, det er jo fredag aften. Ja. Så nu er der nogen, der går der. Skal vi se, om jeg kan få lov nu. Det kunne jeg. Lad os sælge flasken. Vi har to i task. Lad os tage den først. Yes, 18 kroner. Yes, der kommer også en lige ind bag ved mig, det så jeg ikke. Men jeg vil lige pakke mine poser sammen her. Hvis jeg kan få lov til det. Yes, jeg tror kameraet vælter lige om lidt. Det blæser meget. Nej, jeg kommer ikke med ud i dag. Det var bare lige for at lave noget video. Jeg skal ikke tabe min flaskebong. Yes, men det er sådan irriterende vejr. Jeg ved ikke, jeg synes som om mit kamera filmer ned i jorden. Det er simpelthen fordi, der er modlys.